Du skal have den der store her, den der du bare værd, den her står vi nu. Den ved jeg ikke hvorfor det, vi har fået den med, det til den der kontrakt, jeg ved ikke lige hvad vi skal bruge den til. Hvad? Til kontrakten. Den store gule her, den ved jeg ikke lige vi skal bruge til. Den her står ved. Ja. Kan du lige vælge at tage samme farve som vores traktor? Ja, det synes jeg faktisk er fedt. Du skal bare den der gyldetank her med ned. Den her. Ja, jeg skal lige vende om jo. Så skal vi have... Den er svær at styre, man tror ikke. Jeg synes, det er nemmere at styre, når det er gaffeltrukker eller teleskoplæser. Jamen, jeg synes bare, det er fedt, at vi kan have til traktor også. Ja. Oh. Det var ikke det jeg ville. Oh. Jeg overvejer om jeg skal sælge vores granola. Ah, vi høster lidt mere end vi sælger. Ja. Wow. Hvad så?